Jeg skal fortælle om noget, der skete for mig, da jeg var 15 år gammel. Jeg ses med en pige fra min klasse. Jeg ligger hjemme ved hende, nøgen i hendes seng. Hun er gået på toilettet. Så kommer hendes far hjem. Han aner ikke, jeg er der. Han aner faktisk ikke, at jeg eksisterer. Så da han kommer glad ind på sin 15-årige datters værelse for at hilse på hende, og ser en fremmed nøgendreng, så siger han nok det mest vanvittige, jeg nogensinde har hørt. Fordi han kigger helt febrilsk på mig, og så siger han, det var da ikke dig, der var her i morges, var? Ha, ha, ha. Og så går han. Hvor laissez-faire med din 15-årige datters seksualitet må du være? Hold kæft, var det dig, var klokken 4? Jeg troede, det var Henning. Altså, det må du sgu da ikke. Det var i Jylland. Jeg ved ikke, om han kunne lige så godt bare have sagt, ja, du kan bare så knække, der har været nogen at pløje for. Nå, okay. Tak skal du have. Jeg ved ikke, om han bare gik ud i køkkenet bagefter 2 glasser pina og tænkte, den klarede du flot, Henning. Altså, stakkels mand, ikke? Og det var det vildeste mic drop, han lavede, fordi han gik, jeg lå bare helt nøgen og helt ærgerlig, sådan, jeg ved. Og det øjeblik, der fandt jeg ud af, at jeg skal være stand-up-komiker. For jeg skal prøve at finde på noget sjovere end den sætning. Men det er ikke fucking lykkes for mig. Og det er selvfølgelig lidt en ærgerlig måde at starte et sæt på, det ved jeg godt, for jeg har ikke fundet på noget sjovere. Men til gengæld tror jeg, jeg er den eneste komiker i Danmark, der kan prale af at have startet en stand-up-karriere ved at bolde en 15-årig. Men det er jo også bare mig.